Heba Mohammed Mansour er 5 år. Hun er palæstinenser, men bor ikke i Palæstina. Hun er flygtningebarn og bor sammen med sine forældre og søskende i flygtningelejren Ain al-Helwe ved byen Saida i Libanon. Hendes familie har været i landflygtighed i mere end 50 år. De blev fordrevet fra deres hjemland Palæstina i 1948, da de begivenheder fandt sted, som palæstinenserne kalder katastrofen al-Nakba. Heba og hendes små kammerater er på vej til børnehave. Børnehaven, der ligger i lejrens udkant, er oprettet og drevet af Ghassan Kanafanis kulturfond, opkaldt efter den palæstinensiske journalist og forfatter Ghassan Kanafani. Ghassan Kanafani blev født den 9. april 1936 i byen Akka i det nordlige Palæstina. Som 12-årig blev han sammen med sin familie drevet i landflygtighed. I 1947 besluttede FN at dele Palæstina i 2 stater, en jødisk og en arabisk. Jøderne udgjorde kun omkring en tredjedel af befolkningen. De var for størstedelens vedkommende indvandret op gennem 1930'erne og 40'erne. De ejede kun 6% af landet. Men FN's delingsplan tildelte dem lidt over halvdelen af landet. Den indfødte arabiske befolkning, hvis hjemland i århundreder havde været Palæstina, kunne naturligvis ikke acceptere denne plan. Det endte med krig. Således begyndte det palæstinensiske folks katastrofe, al-Nakba. De bedre organiserede og bedre bevæbnede jødiske styrker erobrede endnu større landområder. Deres nye stat, Israel, kom til at omfatte mere end 3/4 af Palæstina. Under krigen iværksatte israelerne, hvad vi i dag ville kalde en etnisk udrensning. Midlet var massakre og trusler om massakre, såvel som deportationer. Størstedelen af den palæstinensiske befolkning blev fordrevet. I december 1948 vedtog FN en resolution om de palæstinensiske flygtninges ret til at vende tilbage. FN's generalforsamling har lige siden årligt stadfæstet denne resolution, men Israel har gennem alle årene afvist at efterkomme den. Den arabiske stat blev aldrig oprettet. Ghassan Kanafanis familie forlod Palæstina i maj 1948. Først kom de til Libanon og senere til Syrien. Som 16-årig begyndte Ghassan at undervise i en UNRWA-skole. United Nations Relief and Work Agency er en særlig FN-organisation oprettet i 1949, for at den skulle tage sig af de palæstinensiske flygtninges forhold. Her underviste han palæstinensiske flygtningebørn. Et vigtigt formål med hans undervisning, følte han, var at gøre børnene bevidste om deres situation og årsagerne til den. I 1956 rejste han til Kuwait, hvor 2 af hans søskende allerede arbejdede. De 3 sendte det meste af deres løn tilbage til familien i Damaskus. I 1960 overtalte Dr. George Habash Ghassan til at forlade Kuwait og komme til Beirut for at arbejde på Arab National Movements ANM's ugeavis Al-Hurriya. ANM er en pan-arabisk bevægelse, hvis formål er at samle hele den arabiske verden. I september 1961 mødte Ghassan den unge danske pædagog Annie Høver i Beirut. Annie havde året før deltaget i en international studenterkonference, hvor hun var blevet opmærksom på det palæstinensiske problem,
ved at møde palæstinensiske studenter. Hun blev så optaget af problemet, at hun i september 1961 tog til Syrien og Libanon for at opleve det ved selvsyn. Mødet med Ghassan Kanafani blev Anis skæbne. Deres fælles interesse for den palæstinensiske sag førte til et nært, personligt forhold. De blev forelskede. Selvom deres stilling var vanskelig, Ghassan havde som palæstinenser hverken pas, arbejdstilladelse eller penge, blev de gift 2 måneder efter Anis ankomst til Libanon. Som sagt blev vi jo gift i 1961, og vi fik så vores søn Faiz i 1962. Og i de første år i 60'erne, skrev han flere kendte noveller. Den mest kendte skrev han på et tidspunkt i slutningen af 1961, begyndelsen af 62, hvor der var et coup d'etat i Libanon. Og på det tidspunkt havde han jo ikke nogen opholdstilladelse i landet. Men i de 2 måneder, hvor han måtte holde sig inden døre, der skrev han så den roman, der hedder Mænd i solen, som senere blev filmatiseret og som er blevet oversat efterhånden til en 16-17 sprog, blandt andet til dansk. Og han skrev flere andre novellesamlinger. Han skrev Alt hvad jeg tilbage, som også udkom på dansk. Han var også den forfatter, der introducerede de palæstinensiske digtere, som stadigvæk boede i Palæstina, til omverdenen. På den måde blev han en trussel mod Israel. Og det var jo også derfor, at da de dræbte ham, der dræbte de ham, fordi han var en person, der ikke alene kunne oplyse sit eget folk, men han kunne oplyse omverdenen om den palæstinensiske tragedie, omkring den palæstinensiske kamp for en fremtid i deres eget land. I efteråret 1967 kom Ghassan ind i redaktionen af et ledende libanesisk dagblad og blev chefredaktør for bladets ugentlige magasin. Dette år blev også Folkefronten til Palæstinas befrielse, PFLP, oprettet. Ghassan kom hurtigt til at spille en fremtrædende rolle i PFLP's oplysningsarbejde. 2 år senere startede Ghassan det politiske ugeblad Al-Hadaf, som i de følgende 2 år udviklede sig til et af den arabiske verdens bedste og hyppigst citerede politiske ugeblade. Der var en journalistkollega, der skrev om Ghassan. Han var partisanen, som aldrig affyrede et skud. Men hvis pen var mere farlig for fjenden end en hel deling partisaner. I november 1971 blev Ghassan fængslet på grund af en artikel i Al-Hadaf om det reaktionære regime i et arabisk land. Mange libanesiske journalister og forfattere protesterede i stærke vendinger mod fængslingen. I og med til, at situationen blev mere og mere tilspidset, så vidste man jo godt, eller kunne jeg jo godt realisere også, at der var en fare. Han var som sagt en meget udtalt talsmand, og der skete så det, at de i en julimorgen i 1972, hans søster og familien var netop kommet på besøg fra Kuwait. Og den julimorgen i 1972 kom han så ned for at skulle starte sin bil, og hans niece Lamis var med ham. Hun skulle ned og besøge nogle af sine fætre og kusiner nede i Beirut. Og så sprang der altså en bilbombe, og hvor de begge blev dræbt. Titusinder fulgte Ghassan Kanafani til graven. Det blev en stor folkelig demonstration. Der var arbejdere og bønder, intellektuelle, flygtninge fra lejrene, repræsentanter for forskellige dele af modstandsbevægelsen, ligesom for de fleste politiske partier.
og med Razan blev dræbt, så besluttede vi så, når jeg siger vi, så var det venner og familie, at oprette en mindefond. Og det første formål med den mindefond, det var at udgive hans bøger, genudgive hans bøger. Og det skete så nøjagtigt 2 år efter drabet på Razan, den 7. juli 1974. Og der begyndte vi så med at forberede den første børnehave. Vi havde allerede fået tildelt et gammelt hus ude i Boseborasne-lejren, som ligger i nærheden af lufthavnen. Og der fik vi så i oktober 1974 mulighed for at åbne en børnehave. I de følgende år oprettedes børnehaver i flere andre flygtningelejre. I 1975 i Ain al-Halwe ved byen Saida og i Badawi ved byen Tripoli i nord. I 1978 fik også Nahat al-Bared nord for Tripoli og Rashidiyeh helt nede sydpå en sådan børnehave. I 1981 åbnedes endelig en lille børnehave i Madelias-lejren ved Beirut. Dertil kom i 1986 specialbørnehaver for handicappede i Madelias og Ain al-Halwe. I 1996 oprettedes et børnebibliotek i Ain al-Halwe. Endnu et børnebibliotek er under opbygning i Nahat al-Bared. Børnehaven i Ain al-Halwe holdt oprindeligt til i 2 små rum i en bygning i selve lejren. I 1978 blev der bygget en helt ny og arkitekttegnet børnehave på en grund, som fonden havde erhvervet oven for lejren. Flygtningelejren Ain al-Halwe er med sine ca. 60.000 indbyggere den største i Libanon. I lejren ligger husene meget tæt, og der bor mange mennesker på meget lidt plads. Det er her i lejren, Hebbe bor sammen med sin familie. På et spørgsmål om, hvordan livet i lejren er, siger Hebbes mor, Nahame Zainab. هاي الشغلة اللي بدي أحكيك عنها كتير. يعني إنه بدي أحكيك هي مش عن حياة بصراحة، هي عن مأساة. يعني عن مأساة بعيشها شعبنا كليات الشعب الفلسطيني، يعني من أيام النكبة وطلعتنا من بلدنا يعني لهون، إنه إحنا عايشين بمأساة. يعني هي حاضرين أنتوا إنه قدامنا البيوت على بعضها، ما في ملاعب للأطفال، ما في الولد يتحرك. وهاي الشغلة كمان كتير بتشجعنا إنه نحط كمان بالروضة هناك على أساس يشم الولد هوا شوي نظيف وبعدين يلعب بهالملاعب، يعني بملاعب الروضة. لأنه هون زي ما شايف البيوت حط بعض، والأوضاع الوضع الصحي يعني ما كتير، ما في أشغال بالمرة، الناس قاعدة، الإبايات قاعدة يعني عن الشغل، اللي عنده 4-5 أطفال يعني وقاعد ما بيشتغلش من سنة ومن سنتين. يعني في من أولادي هلأ في من أولادي قاعد يعني عنده 3 أولاد وله 6 أشهر مش مشتغل، يمكن مش مفوت على بيته ليرة. I lejren har børnene ikke meget plads at lege og udfolde sig på. Men det har de bag børnehavens love. Derfor virker det som at komme til en oase. Dagen i børnehaven veksler mellem voksenorganiserede aktiviteter og perioder, hvor børnene leger mere frit. Børnene er i børnehaven 4 timer dagligt, og børnehaverne arbejder med et nogenlunde struktureret ugeprogram for at udnytte tiden så godt som muligt. Som Annie Kanafani siger, sigter den pædagogik, man har i Libanon, på at børnehaven først og fremmest er en forberedelse til skolen, hvorimod fondens børnehaver forsøger at være en forberedelse til livet. Dagene begynder med en samling, og der arbejdes med såvel kreative aktiviteter, maling, tegning, sang, musik og rytmik, som med emner i længere forløb. Børnene støder oliven, som skal konserveres. De er i gang med at lære om oliven, dens anvendelse og forarbejdning.
første trin er selv at have frugten i hænderne og mærke, smage, lugte oliven. Det er vigtigt for børn i denne alder, at tingene ikke bare bliver fortalt, men at de selv får lov til at røre det, de skal lære om, og at være aktive. ايوه يلا ديري نشوف بعد بده بعد ايوه بعد بس برافو Det næste trin i oliven-emnearbejdet foregår på et oliepresseri, hvor børnene kan se, hvordan oliven presses og raffineres til olivenolie. Oliepresseriet ligger i Saida, uden for lejren. Tredje trin finder sted i en lille olivenlund. Her er børn og voksne på udflugt. Denne olivenlund er allerede afhøstet, men børnene kan stadig finde oliven i græsset. Og enkelte oliven hænger der også stadig på træerne, hvis man ser godt efter. Pædagogerne benytter sig af mange forskellige pædagogiske metoder, og oliventemaet inddrages i sangleje, drama, bevægelse og leg. På den måde bliver udflugten både en dejlig og en lærerig oplevelse for alle. Heba er glad for at male, og det er der rig lejlighed til i børnehaven, som har indrettet en stor del af underetagen til kunstrum. Igennem flere år har børnehaverne arbejdet med tegning og maling for at udvikle børnenes visuelle sans og evne til at udtrykke sig i billeder. Annika Nafanis datter Leila spiller en væsentlig rolle i dette arbejde. Hun har igennem en årrække afholdt kurser om tegning, maling og om børns tegneudvikling for pædagoger fra alle børnehaverne. I dag findes kunstpædagoger i alle børnehaver, som arbejder med børnenes kreative udvikling. Børn er ikke låst fast at opfatte de ting, de ser og oplever på en snæver måde. De skal have mulighed for at skabe og eksperimentere. Denne kreativitet bliver nemt ødelagt, når de kommer i skole, hvor der ofte lægges alt for meget vægt på det boglige og sproglige. Da synssansen er en af vores vigtigste sanser, har det stor betydning, at en visuel uddannelse begynder tidligt i barnets liv. Jo bedre et barn ser, jo mere sandsynligt er det, at det kommer til at tænke, tale og forstå godt. Ingenting udvikler sig af sig selv, og øjet har brug for træning. Uden gode øjne er der ingen nysgerrighed,
ingen interesse i at observere og gå på opdagelse, og ingen beslutsomhed, hvilket er nødvendigt for barnet, hvis det skal kunne virkeliggøre sine egne mål. Gennem tegning og maling kan børn få lejlighed til at være skabende og bidrage til deres omgivelser med det bedste, de har i sig. Forældrene var til at begynde med ikke særlig optaget af børnenes arbejde med billeder, men efterhånden er forældrene blevet meget positivt indstillede. Pædagogerne gør meget ud af at præsentere børnenes billeder ordentligt. De indrammes, og der laves udstillinger både i børnehaverne og uden for lejrene. Det gør både børn og forældre glade og stolte over at have noget fantastisk at vise frem. Hebbas mor fremhæver det som et positivt træk, at opdragelsen foregår med respekt for børnene og deres evner og muligheder for at udfolde sig. طبعا انه الولد يعني بده الولد ما دغري بدك تنزلي فيه درس او مثلا اخطا مع ولد تاني. يمكن في اولاد بتضرب بعضها، في ولد حكى كلمه اشي بعلموه كتير بلطافه انه لحتى يعني ما يعمل هيك. مش مثلا بيستعملوا ضرب او بيستعملوا شغله، كتير اسلوب مرتب وكتير تفاهم بعلموه للولد كتير. يعني هاي الشغله كمان كتير مهم الحصل. Mange aktiviteter foregår i grupper. Den palæstinensiske og libanesiske kultur lægger stor vægt på familien, slægten og gruppen, og i mange situationer laver børnene i gruppen det samme samtidig. Uden ballade venter de på, at det skal blive deres tur. De voksne nyder børnenes respekt og er tydeligt nok autoriteter, men bestemt ikke autoritære. I Ain al-Helwe-lejrens børnehave er der indrettet et særligt rytmikrum med tæppe på gulvet og med musikinstrumenter til sang, sangleje og bevægelse. Børnene kommer ud og går tur, som her i Rashidiyeh-lejren, der ligger lige ud til Middelhavet og stranden. Her finder børnene muslingeskaller og andre interessante ting, som de har lyst til at tage med tilbage og bruge i børnehaven. I Badawi-lejrens børnehave improviserer børnene et teaterstykke. Det handler om det, alle mennesker er optaget af, nemlig intifadaen og de kampe mellem palæstinensere og israelske soldater, som dagligt vises i fjernsynet. Børnene laver i løbet af få øjeblikke en lille historie, der livfuldt sammenfatter hele den store historie om kamp, fordrivelse og modstand. I Rashidiyeh gør intifadaen også stort indtryk. Her har børn og pædagoger lavet et mindesmærke på en stump have mellem børnehavens bygninger til minde om drengen Mohammed Durra, som blev dræbt af israelske soldater i Gaza. Denne sørgelige hændelse optager også klubbørn i Ain al-Helwes bibliotek, og de skriver vægaviser med digte
til Mohammed og breve til hans mor for at trøste hende. Børnene får læst og fortalt historier. Her er det i børnehaven Had al-Bared. Alle børnehaverne har børnebøger, men især Ain al-Helwe og Nahad al-Bared, som har oprettet og er i gang med at oprette biblioteker, er velforsynet. På biblioteket i Ain al-Helwe holder en gruppe unge til. Nogle af børnene er retarderede. Andre har psykiske og sociale problemer, som gør, at de ikke har kunnet gå i skole og ikke har lært, hvordan man omgås andre, og hvordan man klarer sig i forhold til daglige gøremål, som hygiejne og indkøb osv. Det får de mulighed for her. Nogle af de unge er i gang med at lave lygter til den kommende Ramadan. Børn og unge kommer her fra forskellige trossamfund. Der er både kristne og muslimer, og man fejrer flere slags helligdage og har traditioner i forbindelse med både kristendom og islam. Andre børn og unge sidder og læser eller får lektiehjælp. At så mange forskellige mennesker har deres gang i børnehaven, beriger både samværet og det pædagogiske arbejde. I nogle aktiviteter er de forskellige grupper hver for sig. I andre aktiviteter, som for eksempel her, er man sammen på kryds og tværs. Og det er en grundlæggende tanke i Ain al-Helwe-lejrens børnehave, at alle mennesker har krav på anerkendelse og respekt, og at alle mennesker har brug for støtte til deres udvikling. بعلموهم كيف يعاملوا الناس التانيين المعاقين يعني مثل الأسوياء. كتير هاي الشغلة يعني هاي الشغلة كتير مهمة لأنه عادة بتعرفي بالمجتمعات هاي عنا بيكون الولد مكفوف أو يعني معاق عنده في الأولاد المنقولة يعني هيك بيكون بيلحقوهم بيصيروا الولاد إشي هن عم بثقفوهم بالروضة على أساس إنه يعاملوهم معاملة مثل الناس الأسوياء يعني مثل الناس العاديين. وهاي الشغلة كتير أنا يعني كتير يعني مبسوطة فيها وكتير مهتمة فيها إنه الولد ما بيعود يلحق الولد هذا اللي غير بعامله معاملة كتير منيحة وطيبة وبسمع له يعني ممكن يحكي معاه وممكن يمشي معه. هاي الشغلة كتير مهمة يعني. Den blinde pædagog Sinna underviser de blinde børn og forbereder dem blandt andet til at lære blindskrift. هيدا خط وين الخط الثاني؟ عندنا خط عندنا خط قديش؟ هيدا مستطيل واحد معي بقلبه فيه نقطة. أنا حطيت كم خط عندي؟ أنا فوق أنا علي. برافو آية ممتازة. Nisa, der her deltager i et møde med lokale aktive, er leder af børnehaven i Ain al-Helwe-lejren. Hun fortæller om arbejdet med at integrere handicappede børn i børnehaven. It's completely new because the children here in our societies, they isolate them, especially the disabled children or the children they have special needs. They put them in closed houses, closed rooms, or sometimes they let them stay all the day in the streets and they will face many accidents. So we started to have some of these children and work with inclusion, because the main problem for these children is they didn't respect them or accept their disabilities. So we started to work in an inclusion program to let them include in the society, to let the parents first, the family accept the child, disabled child, then the society will accept them. This center, I feel it's inclusion center because we have disabled teachers, we have blind, we have physical handicap, we have all ages from 3 to 18 years with all kinds of needs, and I feel this is a small society, and we hope we will move this society to contain all the camp. طلعي
Nizar fortæller om, hvordan personalet udviklede det pædagogiske arbejde med de handicappede børn. When we started to think to open the center for disabled children, mentally handicapped children, in that time I haven't any idea about the disability. I never, in that time, I met or I worked with disabled child, but it was big need for this. We were in need for this because every year we face some children from these children, disabled children in the classes. So Norwegian Save the Children we planned with them to make this center, and they sent Norwegian teacher to to furnish the center and to train the teachers. And really in that time we can't find one teacher, she knows how to work. And we started to bring the children. Then the war was very difficult, so this teacher left. And we stand in the middle of the way to think we can't continue or we will stop because we haven't any idea or we can't, we haven't training people. So I was strong enough for this to say I will continue, of course with the foundation. And we will continue even if we haven't an experience. We can have the children not to stay in these bad conditions in the houses and in the streets. And little we started to work with the child and evaluate our work. We work as a child, normal child, but the level of the intelligence is less. So we work and we try ways and programs and activities. Then we evaluate where is the negatives, where is the positive, and we arrive until this level now. But I feel most of the things comes from the field, from our experience with the children in the field. I Mart Elias-lejren har fonden oprettet en special børnehave for handicappede. Børnene her er alle sammen svært fysisk og psykisk handicappede. Så det primære mål med børnehavens arbejde er at stimulere og udvikle børnene så langt det nu kan lade sig gøre. Her arbejder personalet også tæt sammen med forældrene ved at fortælle og vise, hvordan de stimulerer og aktiverer børnene, og hvordan forældrene selv kan arbejde videre med dem. حسن شكر وين؟ ايوه وين الروليتر تبعيتك حسن؟ Lederen, Nahla Khandur, har selv haft polio som barn og går ved hjælp af krykker. Også i denne børnehave arbejder man ud fra de muligheder, der nu er, og som man selv kan skabe. شوي عملنا تشيز På øverste etage findes et snedkerværksted, hvor man fremstiller handicap-hjælpemidler. Snedkeren her er i færd med at fremstille en særlig udformet bordplade til at sætte på et bestemt barns stol, for at hun kan sidde og spise selv, i stedet for at ligge og blive madet. I begyndelsen var det først og fremmest unge kvinder fra lejrene, der blev ansat i børnehaverne, men snart opstod der et behov for at uddanne dem. Annie Kanafani tog sammen med flere palæstinensiske og libanesiske pædagoger initiativ til en egentlig pædagoguddannelse. I 1988 oprettedes et børnehaveseminarium nær Mart Elias-lejren i Beirut. Siden 1994 har seminariet haft officiel godkendelse og autorisation fra den libanesiske regering. Arbejdet med at skabe de bedste betingelser for de palæstinensiske børn fortsætter, og det er naturligvis vigtigt,
at uddanne pædagoger og oprette nye og udbygge de eksisterende børnehaver for de børn, hvis barndom er her og nu. Men når vi spørger Hebas mor om hendes forhåbninger og ønsker for fremtiden, siger hun: والله هي المسألة مش قصة أمل أو إنه تمني الواحد يتمنى، المسألة واقع يعني إنه إحنا شعبنا يعني بعد 52 سنة من العذاب ومن المآسي هاي اللي عايش فيها، بتمنى إنه يكون إلنا وطن إن نعيش فيه ونتمتع بحقنا مثل كل العالم، مثل كل الناس اللي قاعدة بأرضها وبوطنها وبأملاكها وعايشة حياة كريمة وحرة ومستقلة، يعني على أساس إنه إحنا نكون كمان إلنا وضع نشتغل زي ما بدنا وناكل زي ما بدنا وأطفالنا تعيش زي ما بدها تتعلم زي ما بدها. وشو بدي أقول لك، إنه نتمنى كمان نقعد ببيت مثلنا مثل هالناس مثل هالعالم، نمتع أولادنا يتمتعوا بحياة منيحة وأطفالنا يعني يعيشوا حياتنا العادية مثل شعوب العالم.